Til gengæld tilbyder han pludselig at afsløre noget helt andet for pigerne. For eksempel er der en hemmelighed, som jeg måske kan vise her, som jeg aldrig nogensinde ville afsløre over for min kæreste. Nu bliver det spændende. Til et lille forsøg, det handler lidt også om energi, og det er ikke noget. Det eneste, det kræver, det er, at du viser, om du har god energi, og om du er i stand til at fokusere. Mm-hmm. Joachim, han siger et eller andet med, at det er noget energi, der er mellem dem, sådan så tænker jeg, ej, nu stopper festen. Må jeg låne de der tændstikker? Kan jeg få dig til at tage smykkerne af på højre arm? Ja. Alle også ringe? Ja, jeg ved ikke, om de kan blokere din energi. Du kan vælge en tændstik. Tag den pæneste. Den pæneste? Ja. Kig lige på den. Det er en ganske almindelig tændstik, ikke? Prøv at smage på den. Skal jeg? Så en bid af den. Vi kan tænde et lys eller noget bagefter, hvis det er. Ja. Du kan også lige tjekke. Og ligger mig så væk. Flot. Ja. Det er en ganske almindelig tændstik, det er vi enige om. Jeg tror, den tændstik er gennemtjekket nu. Det, jeg vil have dig til, hvis jeg lige må låne din arm. Når du skal tænde den? Jeg vil gerne lægge den her, hvis jeg må det. Ja. Og det er vigtigt, at du er fokuseret og koncentreret. Ja. Ja. Jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan få den til at løfte sig, tændstikken. Men det kræver virkelig, at du er fokuseret, og så trykker jeg lige lidt her. Mm-hmm. Første gang, jeg har hørt det, er kompliment. Ja. Hvor vildt! Hvad har? Hvor er snoren henne? Jeg har aldrig set tricket før, så jeg bliver meget overrasket. Hold fokus. Ej, hvor er det super cool. Det forstår jeg simpelthen ikke. Men altså, det er tjek tændstikken. Men hallo, det er ikke noget med energi at gøre. Der er altså ikke en eller anden oldemor-ånd, der løfter tændstikken i det her tilfælde. Ja, men den er altså... Det har ikke noget at gøre med der, hvor du trykker? Nej, jo, det har det meget. Det er derfor, hun skulle have det her af. Fordi at, det kan godt gå ind og blokere lidt for energien. Hvis det havde været en oldemor eller noget spirituelt, så han bare kunne kigge på den, og så han gjort sådan der. Helt ærligt. Positiv nu, Miranda. Hvad er du glad for, at det ikke var den oversædede dame, du blev udsat for? Nu er det, vi skal til min underholdning, og jeg har haft tænkt lidt over lige, hvad det skulle være. Og nu har vi kendt hinanden i 5 dage, så det er noget med tillid at gøre. Hvis I er friske, så hopper vi afsted. Og vi skal udenfor. Er det noget, hvor man skal have bukser på, eller...? Nej, du kommer bare, som du er. Men en eller anden form for underbeklædning er der helt klart at få